Coronanedlukningen har været en svær tid for mange mennesker. Her i Jakobskirken har præsterne gået ture med nogen fra menigheden og ringet rundt til mennesker, som måske har været ensomme. Vi skal høre, hvordan det er gået med den coronatid. Er der måske alligevel kommet noget godt ud af det, og har vi lært noget af coronatiden? Marianne, hvordan har coronatiden været for dig som præst? Jeg tror, ligesom for rigtig mange andre, så har det været en omvæltning. Altså sådan en lidt overraskende omvæltning i livet på en eller anden måde, at vi lige pludselig blev lukket ned fra den ene dag til den anden nærmest. Ikke? Der sidste forår. Det er første gang, at kirkerne har været lukket. Altså simpelthen, kirkerummet blev lukket, fordi at vi vidste ikke, ingen vidste rigtigt, hvordan man skulle slås med den der virus. Og det, jeg synes, det var hårdt lige der. Altså som kirke skulle vi jo finde på nye veje, sådan, så vi kunne stadigvæk være åbne, kan man sige, selvom bygningen ikke var åben, at folk stadig vidste, at kirken var der, at præsterne var der. Så her hos os, også i Jakobskirken, der har vi, som altså hele medarbejderstaben, har ligesom, selvom vi har været hjemsendt, så har vi kunne have online-møder og sådan noget, hvor vi har prøvet at spare om, hvordan kan vi bedst muligt være kirke for folk i den her tid. Hvad har I gjort? Jamen, altså vi har sådan helt på det sådan meget... Jeg skal lige se, hvordan jeg formulerer det. 2 sekunder. Ja. Jeg kan bare ikke lige finde det ord, jeg ledte efter. No. Men det vi har gjort, det er, at min kollega og jeg, vi har haft en masse telefonsamtaler med folk. Altså simpelthen ringet rundt til folk og hørt, hvordan de har det. Fordi vi nu ikke kunne mødes, hvor vi plejede at mødes, så simpelthen høre, hvordan har du det, og er der et netværk omkring dig, når vi nu pludselig er lukket ned, og man ikke kan færdes i de der normale rammer. Og så har vi så prøvet som kirke at rykke lidt ud. Vi er så heldige her i Jakobskirken, at vi også har noget udeareal og sådan, og det har vi simpelthen prøvet at gøre mere aktivt, end det plejer at være. Så vi har haft lystændings, altså sandkasser stående derude, hvor man kunne sætte lys i og bede en bøn. Vi har også haft en håbsvæg, altså sådan en opslagstavle, hvor man kunne sætte billeder eller citater eller sådan opfordringer, der kunne give en vittighed, hvor der også nogen, der satte op. Sådan så folk, der kom forbi, fordi de alligevel skulle hen og handle i Fakta, som jo var åben, at de kunne komme op forbi kirken og se, at der er andre mennesker, selvom vi måske ikke møder dem så meget. Så kan vi se også her i kirken, at de er der. Og man kan godt komme og bede en bøn, selvom man ikke kunne komme ind i kirkerummet og gøre det. Ja. Og hvordan blev det modtaget, at I ringede til folk? Jamen, det blev positivt modtaget, altså helt sikkert. Og det er jo ikke... Det er jo ikke alle, der så har haft brug for, at man havde fast kontakt, men der er nogen, vi sådan har haft kontakt med, ikke? Hvor sådan vi løbende har ringet og tjekket op med. Men nogen er det jo også bare lige at ringe og høre, hvordan har du det egentlig nu, når det ser sådan ud. Og vi har en ret stor seniorklub i Jakobskirken, så også bare lige at høre lederne af den, hvordan har I kontakt til medlemmerne og sådan noget. Og så førte det faktisk til, at der blev lavet sådan en nyhedsbrev, som kirken så har været behjælpelig med at sætte op. Sådan så, at medlemmerne af seniorklubben nu kan blive orienteret via sådan et nyhedsbrev. Det havde man ikke før, så det er noget, der opstod i coronatiden. Ja. Og hvad med gåture? Er det også noget, I har arrangeret? Ja, det er det. Altså, faktisk tror jeg, en af de første gange efter, at vi blev lukket ned, der var min kollega ved at arrangere sådan en gudstjenestegåtur. I virkeligheden, og så endte det med, at der kom forsamlingsforbud og sådan noget, så det blev ligesom aflyst. Men så har vi lavet sådan en rute rundt om kirken, så man selv kunne gå den der gudstjeneste, når det passede en sammen med ens nærmeste familie. Det man godt måtte se, fordi man var i boblen med dem. Ikke? Og vi har også sådan haft tilbud om, at man kunne lave en walk and talk, altså så man simpelthen kunne komme og hente en præst ved kirken og gå en tur. Og der er nogen, som vi har gået med, fordi det også bare... Altså, der var jo et tidspunkt, hvor det ikke var så godt at sidde over for nogen i samme rum, men det der med, at man sådan kunne gå ved siden af hinanden. Og nogle gange specielt også med de unge, med konfirmanderne, så taler man også godt sammen faktisk, når man går en tur, ikke?
så man ikke sidder, nu sidder vi to og kigger hinanden lige i øjet, men nogle gange, når man skal tale om de der ting, som måske er lidt svære, så kan det være rigtig rart at gå ved siden af hinanden. Så er det sådan mindre intens, den der samtale, man får. Eller, ja. Altså kan der bedre være pauser og eftertænksomhed? Ja, præcis. Så det tror jeg er rigtig, rigtig godt. Altså. Så ja, jeg har gået nogle ture i den her tid, det har jeg helt sikkert. Men det ved jeg sådan set, at altså det er der jo også andre, der har gjort, at det er den måde, man har kunne holde nogle af sine kontakter med ens venner og sådan, ikke? Men vi har selvfølgelig også meget gået tur med nogen, som måske ikke havde så mange venner lige tæt på, de kunne gå en tur med, eller måske nogen, som bare var for bange til at gå ud. Altså, så der er også nogen, hvor jeg stort set kun har talt i telefon med dem, fordi de ikke var så glade for det der med at skulle ud derhjemmefra. Ja. Hvordan har det så været med konfirmanderne og konfirmationer? Altså, det var sådan, at vi måtte jo udskyde konfirmationen. Vi lukkede ned ret kort tid før, at de skulle være konfirmeret, så det kom egentlig ret hurtigt. Og altså, jeg har virkelig været næsten forundret over, hvor positivt både konfirmanderne og også konfirmandernes forældre og familier har taget det. Fordi der har virkelig været stor forståelse for, at nu var rammen bare helt anderledes. Så det endte med, at konfirmanderne sidste år, der, de blev konfirmeret i efteråret i stedet for, og kunne jo kun have fem mennesker med ved siden af sig herinde i kirkerummet, og så havde de tre pladser andre steder i kirken, men jo meget færre, end de normalt ville kunne have med. Men så har vi heldigvis livestreamet konfirmationen, så der var dem, der ikke blev plads til i kirken, de kunne sidde hjemme og se det. Og jeg ved, der var nogle konfirmander, hvor de simpelthen så havde inviteret nogle af gæsterne sammen, og så sad de og så det, og sådan så de også deltog på en eller anden måde i det, der skete i kirken. Og så, altså, så vi har jo været lukket ned i to omgange, ligesom resten af samfundet, så der kom jo en nedlukning igen her, nu her i vinteren 2000. Og, ja, vinteren blev lukket ned der december 20, ikke? Og der var jo et langt stykke, hvor konfirmanderne også så blev hjemmeundervist på forskellige måder. Og det, jeg kunne godt mærke, det sjove er jo, at så er der nogen, man... Altså fordi det så bliver sådan en en-til-en kommunikation, vi havde med dem et stykke hen ad vejen i hvert fald. Så var der nogen, man lærte lidt bedre at kende. Altså nogle af dem, som måske ikke trivede så godt i den der store gruppesammenhæng, hvor de ikke havde så meget lyst til at stille sig frem. Men så faktisk havde det meget godt med de der hjemmeopgaver, de kunne sidde med og tænke lidt mere over, og hvor man sådan fik en anden fortrolighed. Til gengæld var der rigtig meget af det der fællesskabsånd, og det vi oplever, når vi er sammen, og også det her med at komme til de almindelige gudstjenester, som de jo så ikke rigtig fik med, fordi at godt nok fik vi lov at holde gudstjenester efter jul, men de var kun på en halv time, og vi måtte ikke være så mange, og sådan, så vi har ikke rigtig opfordret konfirmanderne til at deltage på den måde, de plejer at deltage. Men er konfirmationerne så også udskudt til efteråret? Ja, i år er de også udskudt. Så vi skal konfirmere her i Jakobskirken i den første weekend i september. Og hvad er forventningerne så? Er det mere normale tilstanden til den tid? Altså, det ved vi faktisk ikke lige nu. Det vi har meldt ud, det er, at det kan blive under de samme forhold som sidste år. Så det vil sige, det er stadigvæk det her med, at man kun kan have 8 gæster med, fordi vi ikke kan være så mange konfirmander herinde ad gangen. Men vi går jo og håber, at der kommer en udmelding fra Kirkeministeriet. Det, der sådan begrænsningen, det er, at når vi synger sammen, så skal vi have 2 meters afstand, hvis ikke at man er i nær daglig kontakt. Ikke? Og det er ligesom det, der er udfordringen, at så kan vi faktisk ikke være så mange her i kirkerummet. Så indtil videre, så lever konfirmander og forældre lidt i uvished om de vil kunne invitere alle med i kirken. Men de ved i hvert fald, at sådan som det ser ud nu, så vil de kunne invitere de her 8, og det kan lade sig gøre. Vi har også fået flere konfirmationer, det fandt vi ud af sidste år, at vi måtte dele konfirmanderne ud på flere konfirmationsgudstjenester, for at vi kunne være her. Ikke? For at det ikke skulle blive sådan, at man kun kunne komme med sin mor og far, for det ville jo være, det ville virkelig være synd. Ikke? Ja. Og når vi holder konfirmationer her, så er det altid konfirmanderne selv, som er meget med og selv har skrevet bønner og fortæller og læser op og sådan undervejs. Så det er også, vigtigt, at der er en dynamik. Altså, det vil heller ikke du bare have 2 konfirmander, der så skulle konfirmere. Så kunne de have alle deres gæster med, men til gengæld ville de ikke have det der fællesskab af, at de var et hold, eller man skal sige. Ja. Hvordan har det så været med bisættelser?
Altså, det er jo noget af det, der har heldigvis været mulighed for at gøre hele tiden, også under den første meget sådan, grundlæggende nedlukning der. Og altså, udfordringen har jo været det her med pladshensynene. Så det har været, altså der er, for nogle familier har det virkelig været svært, det her med, at man ikke kunne have alle med i kirken. Vi er så heldige i Jakobskirken, at vi har et kirkerum, hvor vi kan udvide det. Og det betyder faktisk, at man kan være 59 herinde. Men vi plejer at have en del af vores bisættelser nede på Østerkirkegård i kapellet der. Og der har vi på et tidspunkt kun kunne være 10, og nu kan jeg ikke huske, om det er 14 eller 16. Men det betyder, at vi har haft flere bisættelser selvfølgelig i vores kirke, fordi så kunne folk simpelthen være her. Og det er jo rigtig dejligt, for det er et dejligt rum at holde det i. Men for nogen har det jo været svært, for så var det måske deres mor, de skulle tage afsked med, og de havde taget afsked med deres far nede på Østerkirkegård i kapellet. Men nu blev det ligesom anderledes end det, man havde forestillet sig. Og så tror jeg især for de pårørende det her med, at man i lang tid ikke har kunnet samles bagefter. Altså for kirken har været undtaget for forsamlingsforbud, så her kunne vi trods alt være 59. Men det her med, at man ikke bagefter kunne gå ud og drikke kaffe sammen, fordi der var et forsamlingsforbud på 10, det har været et stort afsavn. Fordi det tror jeg, de fleste af os kender, der har været til en bisættelse eller begravelse, at det, der foregår inde i kirken, det er betydningsfuldt, det er også højtidligt, og man har sådan brug for bagefter at kunne slappe lidt mere af og fortælle de der hyggelige anekdoter og sådan, ikke? Så det har været et stort afsavn hos folk, ja. Men når du sådan ser tilbage på den tid med nedlukning, har det så ligesom bekræftet jer i, at I gør noget godt for lokalsamfundet? Ja, det har det godt nok. Altså, og vi har også fået tilkendegivelser fra folk, ikke? At det betød virkelig noget, de ting, vi gjorde, at man vidste, man kunne komme her. Også her i vinteren her, hvor vi har kunne holde de der skrabede gudstjenester, vi ikke måtte synge sammen. Og, altså, men det er ligesom, vi har mærket, at vi har været samme båd, kan man sige. Ikke? Altså, vi gør det bedste, vi kan, og vi kunne ikke holde kirkekaffe, men vi fik set hinanden. Altså den der fornemmelse af, at der er alligevel andre mennesker. Jeg er ikke alene i det her. Jeg går ikke igennem det her alene. For nogle gange kunne man jo godt få den der fornemmelse af, at det var ligesom sådan et zombieland, og man sad derhjemme, og der var de der pressemøder i tv, og hvordan skal jeg forholde mig til det hele? Men det der med, at alligevel lige kunne komme herover, og måske selv kunne tænde et lys og bede en bøn, og få den der, både det møde med andre mennesker, men også lige den der link op til, at vi er altså ikke alene i det. Der er nogen, der går den her vej sammen med os. Det har været rigtig, rigtig betydningsfuldt. Så det har bestemt også været en tid, hvor vi har mærket, at det har været godt at være i kirke. Men altså, jeg har været meget ked af, at der har været den der nedlukning af selve kirkerummet i starten. Altså, fordi jeg tror, mange danskere, som ikke bruger kirken så meget, vi har alligevel det der, når så der sker en krise, så kunne det være rart bare at få lov at komme ind og sidde selv. Altså, vi har måske ikke brug for, at der er nogen, der sådan læser op for Bibelen eller sådan, men det der med at komme ind i det her rum, hvor man ligesom kan mærke, her kan jeg være med både sorger og glæder, det betyder noget for os. Og det blev man ligesom frataget, den mulighed der i marts, maj, som nok var der, hvor vi var allermest bekymrede, tror jeg, de fleste af os. Ikke? Så, ja. Har du så oplevet en glæde ved, da I kunne holde gudstjenester igen? Og ja, for søren. Og ja. Man kunne vende tilbage til kirken? Helt sikkert. Altså, og lige nu, det er faktisk først nu, vi holder sådan fulde gudstjenester igen, altså i fuld længde. Og altså, ja, det er virkelig dejligt at kunne holde altergang sammen, og altså det bliver en fest på en anden måde. Sådan er det jo tit, når man har lidt et afsavn, og så sætter man endnu større pris på sådan den der, både hverdagen, men også altså de der gode ting, ikke? At kunne have kirkekaffe sammen og stå udenfor under pergolaen derude og få en sludder. Altså, det betyder rigtig meget. Det synes jeg bestemt. Og jeg synes også, altså jeg tænkte meget der i starten, det der med, at det var sådan, ligesom det ramte os alle sammen kollektivt, lige pludselig var vi alle sammen ligesom slået hjem, ikke? Og det var sådan, det var sådan mærkeligt, vi er vant til, at vi kører hver vores, hvad det nu er, vi laver, om vi er børnefamilie eller vi er pensionerer. Og lige pludselig så havde vi ligesom lidt de samme vilkår. Og så synes jeg, sådan som tiden gik, så gik det jo op, i hvert fald for mig, at vi reagerede meget forskelligt på det.
Fordi vores hverdag er jo forskellig, og det vi havde derhjemme er forskelligt. Så der er jo nogen, der har synes, det her var så dejligt at trække stikket lidt ud og skære lidt ned på nogle af de sociale ting og bare være familie eller bare være sig selv og kunne fordybe sig i noget. Og så er der andre, der har været ensomme og simpelthen har savnet social kontakt. Og der er nogen, der har mærket, at det derhjemme ikke var så sikkert, når man pludselig skulle gå op og ned af hinanden hver dag. Så jeg synes, det der med, at man bliver bevidst om, at vi hænger sammen, at vi er udsat for nogle af de samme ting, men så også, at så vi reagerer forskelligt, og vores virkelighed er forskellig. Og der synes jeg virkelig, man har set den der rummelighed til, at vi tager hensyn til hinanden. Altså, også bare nu her, hvor mange af dem, der kommer hos os, er jo lidt oppe i årene, så de er jo fuldt vaccineret for et stykke tid siden. Og de er der forståelse for, når nogle af os andre stikker albuen frem og stadigvæk hilser sådan. Ikke? Og det der med ligesom at lure, hvordan har du det med det? Det skal ikke bare nødvendigvis være sådan, som jeg har det. Vi skal ligesom give rum til, at vi reagerer forskelligt i den her tid. Tror du, at vi er blevet mere opmærksomme på hinanden? Og det der med, hvordan har du det? Og har du brug for, at vi holder afstand og ja, det, tager hensyn? Det synes jeg i hvert fald er det, som jeg fornemmer. Jeg kan også godt fornemme, altså nu her i de sidste forårsmåneder, hvor ting ligesom kom mere op i omdrejninger igen, at selvfølgelig er der meget, hvor man vender tilbage til nogle rutiner og sådan noget, også på arbejde, ikke? Og i trafikken og sådan noget. Men jeg synes alligevel, man fornemmer hinanden. Vi er blevet vant til det der med, når vi kommer gående, at vi lige kigger på hinanden og sørger for os over, når vi handler, at der lige skal være lidt plads, ikke? Og måske også, hvis man er en af dem, der går lidt op i afstanden, har vi måske også lidt forståelse for, at der er nogle af de unge, som har glemt det igen, ikke? Altså, så jeg synes, den der med sådan at sætte sig ind i hinanden, ja, at vi kan være lidt forskellige og tolke det forskelligt, jeg synes faktisk, der er kommet en lidt større rummelighed. Det håber jeg bliver hængende. Ja. Ja. Tak. Selv tak. Lene, normalt så er du jo meget aktiv. Hvad er det for nogle forskellige former for sport, du dyrker? Jamen, jeg går til spinning 3-4 gange om ugen, og så går jeg til svømning, og så går jeg til gymnastik. Hvordan var det så for dig, da alting lige pludselig lukkede ned, og vi skulle holde afstand? Og det var utroligt mærkeligt, fordi man blev bare alene i verden lige pludselig, og alt var lukket ned af min sport, og jeg havde som om, at jeg ville kravle på væggene og i gardinerne, fordi jeg er så aktiv. Ikke? Og du bor alene, så ja. Var det meget ensomt? Det var rigtig ensomt. Virkelig, altså man kunne virkelig få nogle tanker op, ikke? Altså, og sag om natten, hvor jeg lå og spekulerede på alt det, der blev sagt i fjernsynet på de der pressemøder. Det lå jeg jo så og kørte rundt i, ikke? Og så havde jeg det heller ikke så godt om dagen, og så kunne det sådan køre lidt videre, ikke? Men så var det, at du fik kontakt til Marianne her i kirken? Ja, jeg kendte en dame, jeg ringede til, og spurgte, jeg har lidt problemer med lige at læse og finde ud af, hvad der foregik, og spurgte, om hun vidste, hvornår det åbnede op i kirken, og, fordi jeg også godt kan lide at gå i kirke. Og så fortalte hun mig, at præsterne var faktisk til det samme, at man kunne kontakte dem, og så skulle jeg lige sådan tænke lidt, om jeg tog det, ikke? Det er også lige et tilløb, når man har været ensom og sådan noget, så tænkte jeg, nej, det bliver jeg nødt til for at komme videre og få mig selv op. Og så tog jeg kontakt til Jakobskirken, til Marianne, præsten her, og så lavede vi en god aftale. Og det har bare været rigtig, rigtig, rigtig godt for mig. Og hvordan oplever du det at gå tur og så at have en præst at tale med? Jamen, jeg oplevede faktisk, at man kunne faktisk tale lidt bedre, når man gik sammen, ikke? Uden naturen. Og det var ikke det der med, at man sidder over for hinanden og bliver nervøs, ikke? Og når du begynder at sveden at løbe og sådan noget. Ikke? Så det var super dejligt, og jeg kunne mærke, at fra det at være meget langt nede, hvor man ikke må se nogen, og hvor man så er alene, hvor man har den ensomhed, og så lige pludselig møde en, der vil gå med en, hvor man så kunne få snakket om de ting, der virkelig var et problem. Det var rigtig godt for mig. Så det at kunne dele sine tanker og frygt med et menneske, der er god til at lytte? Lige præcis, og det var nok alt den der frygt og alle de der voldsomme tanker, jeg havde, ikke, omkring coronaen og hvad sker der, ikke? Og ja, tog at
komme ud i verden igen, ikke? Og ja, det har virkelig, det har været super godt at tage kontakt til Jakobskirken her. Og oplever du det sådan nærmest som et venskab, du har med Marianne? Jeg oplever, at det har været godt for mig, hvor jeg har været nede i et hul med mig selv i en lidt kriseagtig, hvor jeg har følt meget den ensomhed og tog at række ud og bede om hjælp. Det var rigtig svært for mig, og tog jeg egentlig at fortælle, hvad det var, der egentlig triggede mig med alt det her corona. At jeg var faktisk rigtig bekymret og utryg og bange. Og det gjorde bare, at Marianne kunne fortælle mig nogle ting her fra Jakobskirken, at det var sådan og sådan, og det satte mig lidt mere nors. Jeg blev så lidt mere rolig med nogle ting, ikke? Og det har bare været godt, ikke? Så selvfølgelig også et venskab, at vi går tur sammen. Det har bare været rigtig godt, ikke? Og hvad så nu, hvor er det sommer? Får du så cyklet nogle ture? Ja, jeg cykler 25 km om morgenen, så står jeg op lidt i 5:30 og cykler 5:30 om morgenen. Og der cykler jeg rundt om landet. Der cykler jeg til Svorsløv, Kattinge og Broserup. Og ud omkring Sankt Hans og ned omkring havnen og ud omkring Himmeløv. Og det er bare rigtig dejligt. Altså det giver også en indre ro, fandt jeg ud af. At komme ud og høre naturen, mærke den, se alle dyrene, ikke? Dårdyrene og ungerne og ærerne og harer, ikke? Så det har virkelig været godt for mig at tage de cykelture også, ikke? Og få den motion, som jeg ikke kunne få. Så jeg ikke kom til at kravle på væggen, ikke? Det var godt. Ja. Hvor lang tid tager det dig at cykle hjemme fra din lejlighed og så hertil? Det tager kvarter, når jeg cykler godt til. Kvarter 20 minutter. Så får du også lidt motion der? Ja. Hvordan har det så været for dig at kunne komme i kirke igen? Det har været smadret dejligt. Det var lidt, jeg var også lidt nervøs for, da der var corona, det der med, at man skulle have mundbind på. Det var virkelig en overskridende grænse for mig at komme i kirke, hvor man skulle have mundbind på. Og nej, nu skulle de se mig med mundbind. Og det var virkelig, ja, det kunne jeg næsten ikke have. Men jeg fik overvundet min skræk til, at vi så jo sådan ud alle sammen med mundbind på, ikke? Og så har det været mærkeligt også, det der blev ændret så meget af, og der har Marianne været god fra Jakobskirken, når vi gik de ture og fortalte mig, hvordan det foregik. Altså, hvad for nogle regler? Ja, hvad for nogle ting der var, fordi jeg har været alt for nervøs, når der blev ændret på nogle ting, ikke? Og det har været virkelig godt, ikke? Også det der med, at det kun var en halv time, ikke, i coronatiden, og nu vil jeg jo starte med fuld tid nu, ikke? Og jeg synes, det er rigtig godt. Og det er dejligt at komme. Ja, altså, det er virkelig en god ting. Og så kan vi håbe, at efter sommerferien, så kan du dyrke det sport, du plejer, som normalt. Ja, det ser jeg meget frem til. Jeg savner det i hvert fald meget, ikke? Altså, så det må jeg sige. Men den særlige tilknytning, du har fået her til kirken, er det noget, der vil fortsætte? Helt sikkert. Jeg synes, det giver en ro at komme i kirke, og man kan få lagt alle sine bekymrende og tanker, og det kan man sådan få lagt væk, ikke? Og jeg kan tænde et lys, ikke? Det giver mig også rigtig meget, ikke? Når man kommer, ikke? Her i Jakobskirken, at man kan tænde lys, ikke? Og det kunne jeg godt have ønsket, at der havde været noget mere i coronatiden, ikke? Hvor det var så mærkeligt og sådan. Og alligevel gjorde kirke jo også meget, at man kunne komme og hænge en eller anden seddel, ikke? Med et ønske, ikke? Altså. Og jeg har hiret efter at få kram, ikke, i coronatiden, ikke? Så det har været det værste for mig, ikke? At jeg ikke har kunne. Hvorfor har jeg ikke kunne få kram? Er der virkelig nogen, der ikke kan lide mig, eller hvad sker der, ikke? Så det har jeg også skulle forholde mig til, ikke? Så det, ja. det må vi jo se frem til, at vi kan det igen. Helt sikkert, det ser jeg meget frem til. Tak, Lene.